Local News, vi i aften kom til Aarhus Tøj, og der har været cykelløb. Vart Cykelklub, de har arrangeret Ben Pedersen Cup, og Jens Magergaard, han er stået for at arrangere hele cykelløbet. Og der har været omkring 55 A-rytter, og omkring 45 B-rytter og 12 kvinder. Jens, det er første gang, du står med så stort en arrangement. Hvordan har du set forløbet i aften? Jeg synes, det er gået rigtig godt. Der har været god gå på mod for alle deltagerne, og de har gået til den derude og givet den noget gas, og alt er faktisk klappet rigtig godt, synes jeg. Det var skarp her til sidst med A-rytter. Prøv lige at nævne lidt. Det var en skarp situation, I var kommet ind her med resultatet. Ja, det er rigtigt. Der Morten og Jannik, de kom så tæt på hinanden, at der var kun en hundrededel i forskel. Så vi var nødt til at have målfoto på, eller målkamera på, for at se, hvem der havde vundet. Ja, så hvornår er det? Der er noget med, at der er flere løb i den her. Hvornår er det næste løb? Det er rigtigt. Der er fem afdelinger, og næste afdeling, det er den 16. maj, og det foregår ude i Janov og Hebo området, hvor det er Oksbøl Cykelring, eller Oksbøl Cykelteam, der arrangerer løbet der. Ja, men det har været en kanon aften, og pissegodt arrangement, du har fyret af her. Tillykke med det. Tak skal du have.